indsamling. Kunne du tænke dig at donere 20 kroner? Hvad går mine penge til? Altså, dine penge de går til at bekæmpe stor uretfærdighed i verden, hvor der så er fokus på Latinamerika, Afrika og Asien. Altså, hvad siger du så til at donere 20 kroner til et godt formål? Jeg har ikke kontanter, desværre. Den cola, du står og drikker, det har sikkert kostet 20 kroner. En kinesisk fabrikarbejder skulle sikkert arbejde 4 timer for at få råd til den. Er det værd, når du kunne vælge at donere 20 kroner til velgørenhed og støtte et godt formål for at bekæmpe uretfærdigheden i verden? Men kan du have en god dag? Undskyld, jeg vil gerne støtte med 20 kroner mod uretfærdigheden i verden.